Se, nu kommer de alle sammen. Åh, oh, der kommer de tre bukke bruse. Så. Oh, ja. Hvad så, Milo? Åh, oh, skal jeg. Tre bukke bruse. Se, de får kaste. Så. Ja. Og den. Milan, der må man ikke gå ned. Er det fuglen der? Jeg kan godt se, at fuglen gik derned. Så kommer du aldrig op igen. Åh, ja. Ja. Jeg tror også, jeg har noget. Åh, det. Jeg spiser den. Jeg spiser juletræ. Jeg elsker juletræ. Vi skal tage vores juletræ med en lille dag. Fredag kan vi tage. Den lille bukke bruse. Trip. Hvad siger du? Baby. Oh yeah. Nu får de også dejlig kaste. Yeah. Oh. Sådan der. Det kan de godt lide.
vi har. Ah. Nej. Sassy. Oh yeah. Oh, you don't like the mud? No. Or the snow. Going for a walk in the snow. What's this? Oh yeah. So
That's you. Yeah. Oopsie. Yeah. No. Oh,
awesome.